Noget af det første, du bør gøre for at komme godt i gang med dit medlemskab hos os, er at opsætte din profilside. De profiler, vi ser, der klarer sig bedst, har tre ting til fælles. En god profiltekst, billeder af de ansatte og tidligere projekter og anbefalinger fra tidligere kunder. Profiltekst og billeder af dig og dine kollegaer kan vi hjælpe dig med. Vi har et samarbejde med professionelle tekstforfattere og dygtige fotografer, der kan sørge for, at vi får lavet det rigtige førstehåndsindtryk på din profil. Billeder af tidligere projekter kan du lægge op via dit partnerlogin. Som landets mest besøgte håndværk- og søgeportal ved vi, at op imod 80% af boligejerne foretrækker at kunne se, hvad de forskellige håndværkere tidligere har lavet, før de tager en beslutning om, hvilken håndværker de skal kontakte. Til sidst er der spørgsmålet om anbefalinger. Lige så vel som boligejerne gerne vil se, hvad du har lavet tidligere, vil de også rigtig gerne høre, hvad tidligere kunder har at sige om jer. Du kan hente anbefalinger fra tidligere kunder gennem dit partnerlogin, eller ved at sætte det på autopilot hos os. Det fortæller jeg dig meget mere om i næste uge. Men hvis ikke du kan vente til næste uge, så er du selvfølgelig altid velkommen til at ringe til mig eller min kollega på 70 22 80 14.